Med Horsens Folkeblad i Berlin 2 ud af 4. Siden den 13. august. Ulbrichts brutale opførelse af Skændelsesmuren har afført den største afsky hos alle berlinere, men ingen fri berliner kan sige sig fri for en snigende angst midt i sine modige demonstrationer for at tavse hægen om symboler på Berlins og Tysklands frihed og enhed. Ved Ole Sibbel. Berlin i december af vores udsendte medarbejder. Verden må vide, at vi alle vil kæmpe for Berlin. Vi vil aldrig tillade, at denne by skal falde ind under kommunistisk indflydelse. Vi forsvarer Paris og New Yorks frihed, når vi står sammen for Berlins frihed. En fast holdning i Berlin og en fast amerikansk politik over for Moskva er 2 uomgængelige forudsætninger for genoprettelsen af Tysklands enhed. Ordene stammer fra den frie verdens leder, USA's præsident John F. Kennedy, og de kommer til udtryk i en særudgave af Berliner Illustrierte, som for kort tid siden blev udsendt. Tidsskriftet så dagens lys i 1890 og vandt megen anerkendelse, indtil Hitler ved magtübernahme i 1933 rev det ud af hænderne på Ullstein Verlag. Nazisterne brugte det derefter som instrument i deres brune voldsherredømme, og i dag, da det røde diktatur står ved Brandenburger Tor, har man udgivet tidsskriftet for første gang siden nazisternes nederlag. Det indeholder på første side 137, John Kennedys garantierklæring for Berlin. Symbolsk begynder Berliner Illustrierte med side 137. Det sidste frie nummer sluttede med side 136. Symbolsk, ja, det ord er symptomatisk for alt vedrørende Berlin. Berlin selv er symbolet på vores frihed, og overalt i denne ulykkeligt delte by møder man andre symboler på genforeningen, på Tysklands enhed. Siden Kreml-marionetten, Berlins mest forhadte enkeltperson, Walter Ulbricht, er både Øst- og Vestberlinere hånligt kaldet der Spitzbart på grund af sit lidet pyntelige fipskæg, forvandlede sit såkaldte paradis, den sovjetiske besættelseszone, til hvad de frie berlinere kalder en korsetlejr ved den 13. august at opføre sin Skændelsesmur. Her er man om muligt endnu mere i Vestberlin om det, der kan pege hen imod en genforening af de 2 Tysklande. Gadeskilte står ensomme mellem pigtråd, mure og panserafspærringer på åbne pladser og minder om, at her gik en gang før den 13. august gader, som forbandt de 2 nu brutalt adskilte dele af Berlin, sporvognsskinner, som fører lige ind under Berlins kinesiske mur, osv. osv. Propagandaen stærkt intensiveret. Siden den 13. august, da Ulbricht får bevidst at sætte vestberlinerne i en særstilling, kun lader udlændinge og tyskere fra Forbundsrepublikken med undtagelse af 300-400 af de 2,2 millioner vestberlinere, der er blevet benådet med specielle pas, slippe ind i Østberlin, er propagandaen på begge sider af zonegrænsen blevet stærkt intensiveret, og havde de 2 verdener imellem vokset. Den menige berliner udsmykker muren med store påskrifter som KZ eller Her slutter friheden, og aviserne bruger i deres reportager altid omskrivningen Ulbrichts slaveanstalt for den såkaldte Tyske Demokratiske Republik, hvilket må være til udmådelig irritation for sovjethåndlangerne, der altid, trods råben og skrigen om genforening, nærmest har været sygeligt interesseret i diplomatisk anerkendelse af den sovjetiske besættelseszone som selvstændig stat. Ulbricht-folkene bræger i stedet fra deres regeringssæde i Berlin-Pankow løs om de vestlige nazister, fascister, revisionister, krigsmager og andet godt. Dertil kommer, at Berlins ca. 15 radiosendere, deraf flest frie, gør æteren tyk med deres mange programmer af mere eller mindre propagandamæssig karakter. Der er blot den forskel på lytterne, at vestberlinerne selv må om de vil høre f.eks. Sender Freies Berlin eller DDR-senderne, mens østberlinerne kan risikere alvorlige afstraffelser, hvis det opdages, at de lytter til de vestlige sendere. Og de kan ikke vide sig sikre for nogen. Regimet forsøger på bedste nazimanér at opdrage børnene til at stikke deres forældre, hvis de hører vestlige sendere. Angstoptimisme. Hvorledes føler og tænker da den menige vestberliner efter den totale afspærring af sektorgrænsen? Er han bange? Føler han, at det endelig er sket med genforeningen, at han for fremtiden må leve isoleret som på en øde ø midt inde i de kommunistiske besættelseshav, eller frygter han, hvad endnu værre er, at Pankow-folkene en dag vil gøre forsøg på at berøve ham frihed? Gennem samtaler med forskellige berlinere kom jeg til det resultat, at de lever i en slags angstoptimisme, med de undtagelser, der altid vil være, som tror, at Berlin er færdig.
Angstoptimismen kan nærmest defineres som det, at man tror på genforeningen, eller rettere man støtter sin tro på det håb, og det er en konklusion, at Ulbricht ikke i længden kan behandle sine undersåtter, som han gør, uden at det en dag ender galt for ham. Men midt i denne tro kan man alligevel ikke frigøre sig for en snigende angst for, at det kunne ende anderledes, end Vesten ønsker. Delingen, kvitteringen for jødemyrderiet. En højtstående embedsmand i den berlinske kommunalforvaltning sagde således til mig, at han ikke i øjeblikket kunne se realistisk på en løsning på Tysklands problemet. Det ser sort ud for tiden, da vinden blæser Vesten i ansigtet, men en dag vender den vel, og så er det vores tur til at bestemme og dermed skaffe vores landsmænd derovre frie og menneskelige vilkår. Min hotelvært. Berlin er en død by. Opdelingen og hvad den har ført med sig er som et cirkus. Det hele er nul og niks. Men man skal jo leve videre. En chauffør. Det her er kvitteringen for, hvad vi gjorde mod jøderne. Nu skal vi også prøve, hvad det er at lide i fredstid. Men det er slemt, at det er landsmænd, der skal skrive kvitteringen. En genforening, den kommer vel en dag. Tjeneren på en stor restaurant. Naturligvis kommer genforeningen. Jeg ved blot ikke hvornår, men den kommer, vær vis på det. Alene når Ulbricht er væk, vil der indtræde en bedring i situationen. Lys ved muren. Ved alle lejligheder søger vestberlinerne at styrke sin optimisme i aktiv handling og demonstration af sin afsky for Ulbricht-regimet, som de fleste er personligt ramt af. Chaufføren har en søn i Østberlin, tjeneren, brødre og hotelværten lidt fjernere slægtningen. Ingen steder har frivillige spontane demonstrationer været så store som i Vestberlin, når man i 10.000-tal er samledes på pladsen foran det berlinske senatstyre i Schöneberger Rathaus, i hvis tårn den frihedsklokke, amerikanerne skænkede i 1950, hænger. Og hver dag kl. 12 lader sin frihedsklempen lyde ud over Berlin. Og her i december har man langs store dele af muren under råbet Licht an der Mauer opstillet juletræer, der med deres tændte lys skal være symbolet på en fri og oplyst verden. Ingen bolignød. Hver tredje hus i Berlin blev ødelagt under krigen, men i Vestberlin har man efter krigen istandsat og bygget så mange boliger, at der i dag nærmest ingen bolignød er, og huslejen er de fleste steder særdeles rimelig. Således har man efter den sociale byggeplan opført 200.000 nye lejligheder i løbet af de sidste 10 år. Og helt nye kvarterer er skudt op med moderne, komfortabelt indrettede højhuse. Blandt de mest kendte er Hansa-Viertel ved Bellevue i Tiergarten. Denne løsning på boligproblemet fremstår som en endnu større præstation, når man tager i betragtning, at alle byggematerialerne er skaffet til Berlin fra Forbundsrepublikken af flod, luft og jernbaneveje. Rundt om i Berlin kan man for øvrigt på store ryddede pladser og på mange af flodens Sprees bredder se ophobninger af brændsel og andre fornødenheder til en storbys trivsel. Det er reservelagre i tilfælde af en ny kommunistisk blokade som den i 1948, da luftbroen etableredes. Indtil genforeningen. Derfor kan mange store og tomme pladser i selve byens midte nok undre, men årsagen til, at de blot er ryddet, er, at man venter på genforeningen. Før ønsker man ikke at bebygge disse arealer, der tidligere udgjorde det fornemme kultur- og kosmopolitkvarter med alle de mange fremmede ambassader. Det kvarter skal efter genforeningen genopstå her omkring Brandenburger Tor, symbolet på Tysklands enhed. Andre energiske demonstrationer af troen på genforeningen kommer for eksempel til udtryk på Reichskanzlerplatz, hvor de tyske hjemstavnsforeninger har rejst et stort monument, på hvilket dag og nat brænder en flamme, som først slukkes den dag genforeningens time slår. Analog med dette er der i America House for ganske nylig åbnet en udstilling om muren. Den kan beses lige indtil den dag, muren er fjernet. Det nye og det gamle. Vil man se, hvorledes det gamle, der her er fuldt restaureret efter krigens ødelæggelser, og det nye harmonerer sammen, får man det bedste indtryk ved at bruge 2-3 timer på en spadseretur af den knap 9 km lange, enormt brede og fuldkommen lige strækning fra Reichskanzlerplatz over Kaiserdamm, Bismarckstraße, Straße des 17. Juni, opkaldt efter opstanden i DDR i 1953, til Brandenburger Tor. Her mærker man endnu Tysklands stolte fortid repræsenteret ved Siegerssäule, og det nye Tyskland finder sin bedste eksponent i Telefunkenhaus, Berlins højeste moderne byggeri. På Straße der 17. Juni finder man også det igen blomstrende Berliner teaterliv udtrykt i Schiller Teater og den for en måned siden indviede ultramoderne Deutsche Oper, et modstykke til den gamle Deutsche Staatsoper,
som nu er restaureret og genopbygget på Unter den Linden på den anden side af Brandenburger Tor i Østberlin. Tidligere, før den 13. august, deltog også østlige ingeniører og arkitekter uofficielt i Berlins omfattende byplanlægning, men dette samarbejde er det sket med nu. Det hindrer dog ikke vestberlinerne i om muligt endnu mere demonstrativt at gå videre med det store projekt til anlæggelse af en 100 km lang ringvej udenom Berlin, hvoraf de første 3 km allerede er taget i brug for at aflaste citytrafikken, og for at man hurtigt kan komme fra den ene bydel til den anden. Man går meget typisk videre, skønt man ved, at man ikke kan få den fuldført og sammensluttet med den planlagte ringvej i den østlige del af Berlin før genforeningen. Men netop heri, som i meget andet, mærker man berlinernes faste tro på, at genforeningen kommer, trods ængstelse og trods muren. Ole Sibbel.